Er det ikke sundt kun at have én hund? Har de ikke brug for en ven? Det korte svar det er altså nej. Det er altså ikke sundt kun at have én hund. De fleste hunde trives så helt fint med mennesker, hvis de bare får nok aktivering, rutiner og nærhed. Men der findes altså også nogle racer, som virkelig elsker at få selskab af andre hunde. Det afhænger altså meget mere af personlighed end det rigtige antal hunde. Jeg har altså selv en lille Maltipoo, og han trives så helt fint med bare at være sammen med mennesker. Men et par gange om måneden, der kan vi godt lige at mødes med nogle andre hunde for at få ham ekstra aktiveret. Men hvad tænker du? Trives hunden bedst alene eller i par? Skriv det i kommentarfeltet.